hvert sekund fødes der en menneskesjæl til verden. Et nyt lys tændes. En stjerne, der måske skal brænde usædvanligt smukt, som i hvert fald har sit eget aldrig sete spektrum. Et nyt væsen, der måske skal strø genialitet, måske skønhed omkring sig, kysser jorden. Det aldrig sete bliver kød og blod. Så er der vel glæde blandt menneskene for hver nytændt sjæl. Om hans vugge står de vel med spørgende øjne, undrende på, hvad denne ny vil bringe. Næh, mennesket er ingen stjerne, som man vinder sig berømmelse ved at opdage. Ofte er det en snylter, der må snyde sig til verden gennem en 9 måneder lang skærsild. Og Gud hjælpe det, om det ovenikøbet ikke har papirerne i orden. Her er så ungens fødeseddel, som skal afleveres til skolelærer. Tak. Født uden for ægteskab. Skal det stå der? Ja, det siger loven. Når ungen er uægte, er der ikke noget at gøre. Og det skal stå der altid? Ja. Farvel. Farvel. Tillykke. Tillykke. Ja. Uægte. Det kan man nu ikke se på hende. Ægte eller uægte? Meget skoen her. Hvor skal en tage penge? Ja, jeg må vel begynde på fiskeri igen. Ja, men det kan din ryg slet ikke tåle, Søren. Nej, der er ingen, der tænker på. Hvad skal der blive af mig? Sønnen på Sandgården. Ja. Ham, der er faren. Så skal han også gifte dig. Jeg vil tale med Sandgårdsbonden. Søren, det tør du ikke. Jo. Jeg går til Sandgården i morgen. Nu har tøsen skulle lige godt få en unge. Ja, ja. Det er jo som det skal være. Og hun siger, det er dig, der er far til. Kan hun bevise det? Hun kan gøre sin særlighed på, kan hun. Og så er det vist bedst, du gifter skidtet. Så du griner, hva'? Du griner. Hør nu her. Lad du heller os 2 gamle snakke fornuftigt om sagerne. Ja, du kan godt gå ud med hende. Se, jeg tror nu ikke, at sønnen gifter tøsen. Nå, det skal han sgu nok komme til. Ja, det eneste, der kan tvinge ham, det er jo loven. Og den gør det ikke. Men kan ske kunne hjælpe tøsen til et godt giftermål. Se her. Du kan få det her. Du kan få det her en gang for alle. Ja, jeg kom jo ikke for at få penge, men tænk dig nu om, Søren, mand. Ja, det er store sædler. Her. Så sender jeg et papir ned til dig og får din underskrift. Det er bedst, vi får det lovformeligt sat op. Ungen får tøsens navn og har ingen krav til vores side. Jeg vidste ikke, nej. Ingen skal kunne sige om Sandgårdsfolkene, at de bryder over hegnet ind til naboens, uden at yde vederlag for den fortræd, de gør. Farvel, Søren. Farvel. Tak. Farvel. Jeg bliver ikke hejladet, hvis jeg ikke får far til barnet. Konerne ser på mig, taler om mig. Deres øjne har siddet her de sidste måneder. De sidder der endnu. Jeg kan mærke dem. Du skal se, de tager nok imod dig på Sandgården. Jeg har ikke altid sagt, at du var et fint mands barn. Jeg er ikke af fødsel, men er noget galt. Og sådan nogen, de er altid udset til at bringe forældrene lykke. Søren, skal du på søen? Ja, hvis de vil have mig med, så skal jeg lidt på søen igen. Og har hun for et lidebarn.
der skal hun sidde øverst i pelse og i skrus. Hallerille, hallerille, hallerille. Til dyner og bolstrup blå, og dem skal lille bitte mor og prinsen hvile på. Ballerina, ballerina, ballerina. De kan ikke lide træerne. Hvorfor ikke, Ditte mor? Træerne står og laver vind. Det er nu vor herre, der laver vindene. For at gammelfar ikke behøver at slide så meget i dem årene. Hvordan ser vor herre ud? Vor herre, siger du. Ja, han har jo begge hænder fulde. Og dog kan det synes for vi andre, at han stundom sig mere på, end han kan overkomme. Det er sådan, så han er. Hvad er der sket, Søren? Ja, nu er det sgu lige godt skidt med mig. Så. Gå i seng, lille Ditte mor, så kommer bedste. Jeg kan godt se, klæde mig af. Se, kan jeg tage den? Falte, rilte, falte, ralte, falte, rulte. Jo, du skal i seng. Bedstefar har sagt det. Nej, du kan ikke se, din mor skal nok. Au, nu er du sgu lige godt skidt med mig. Vi har delt ondt og godt, vi to, Maren. Og nu er det forbi. Vil du være mig tro den tid, der kan være igen for dig? Ja. Der har aldrig været nogen anden i mit sind. Og der skal aldrig komme det. Det tager jeg vor Herre Jesus til viden på. Og det kan du godt tro, så. Jo. Nu kommer jeg, lille Ditte. Det er gamle Maren og Ditte, der er ude til. Der er ikke noget, der er så godt til at holde folk nede, som at lade dem vente. Bare stå og vente. Er det her? Hvor er det koldt. Vent lidt. Gud velsigne jer arbejdet og maden, hver og en, så du. For tiderne strenge, ja. Og alting koster penge, ja. Det havde ikke noget, som det kunne være. Det er kloge Maren, der er ude og ride storm. Ja, det er rigtig ved at få hekser vi herude i. Det gælder om at sætte rumpen til uværet.
Og lad os stå til. Det var godt, lille Ditter, du huskede stenen i dag. Jeg bedstes fødder, de er som is, kan du tro. Ja, det var synd. At vi ikke fik noget sukker, var Ditte? Folk, de giver ikke gerne det bedste fra sig. Ditte, se efter, om det ikke er lidt sukker i posen. Ja. Ja. Der er ikke noget. Der er ingenting, Jamen lad bedste. mig se. Der er ikke noget. Så er det jo ikke nogen rigtig kaffetår. Har jeg en af venstre? Din lille skarnstøs. Lille god pige. Hvad har du nu gemt til bedste igen? Venstre. Naturligvis. Den er jo nærmest hjertet. Rigtigt. 1, 2, 3. Den sidste til bedstes anden kaffetår. Der kan du se, at jeg var synsk. Det er bedste. Tak, Pullen. Jeg er ikke nogen ven af bedstes øjne. Tak skal du have. Har du selv fået? Ja, jeg har fået. Bedste, hvorfor har jeg ikke en far ligesom alle de andre børn? Havde du haft en rigtig far, en der var noget ved, så sad Sorine som kone nu på Sandgården, og vi to sulte og fryse. Det gjorde vi vist ikke. Nu skal jeg hjælpe dig, bedste. Så skal du se. Ja. Vi har det alligevel godt, vi to. Ja, det har vi. Sol, sol, kom igen. Og sky, sky, gå igen. Og sol, sol. Bedste, bedste. Bedste, se hvad jeg fandt. Ingen må se de penge. Det var dem, gammelfar fik. De skal gemmes, til du bliver stor. Ingen må vide, at bedste har dem. Og så kommer de jo til en pres. Det er en sildepranger. Han kommer herind. Nå, bringer jeg ikke godt solskinsvejr med? Hva? Bedste har dårlige øjne. Nå, jeg er ellers jeres svigersøn, når jeg selv skal sige det. Men hvilken af tøserne er det så? Med hende og mor til ungen der. Nå, hvad hedder så du? Jeg hedder Ditte Godpige, og Ditte Skarnstøs, og Ditte Menneskebarn. Nå, Så Sorine har giftet sig. ja, sådan helt lovformelig er det jo ikke endnu. Vi har da sparet præsten foreløbig. Og hvad er så dit navn? Lars Peter Hansen er jeg døbt. Rakkeren kaldes jeg efter min far. Jeg kører med sild, som I ser. Og kører kluder og ben, og folk har nogle. Det bliver vel ikke til mig. Nej, folk slider kluden til sidste trævl, og benene går de på, til de styrter. Men noget skal en jo handle med. Ja, et sted skal føden jo tages. Tak, tak. Jamen, du trænger vist til noget. Kom, Ditte. Kom, løb hen og sig til bageren, at vi har fået fremmeder. Og du må få det brød, vi skulle have haft i næste uge. Ja, bedste. Kan I nok tumle hende? Jeg har ingen bedre at støtte mig til, men hun er jo et barn, og jeg er gammel og besværlig.
Ja, det var også det, jeg er kommet for at snakke med jer om. Du er da ikke kommet for at hente tøsen? Nej, det er bare, når nu Sørine og jeg skal giftes, så kommer jeg og henter jer til kirken. Hvis jeg altså ikke vil flytte over og bo hos os forinden. Er det noget, du skal sige fra Sørine? Nej, jo. Jeg vidste godt, det var dit eget påfund. Du skal have tak. Og nu har jeg fået en far, ligesom alle de andre børn. Han sidder hjemme hos bedste. Han har selv hest og vogn. Nå, hvad hedder så han? Han hedder Rakeren. Så er du jo af fin familie. Ja, det er jeg. Han skal giftes med min mor. Så I har småfolk derhjemme? Ja, og Sørine er på vej igen. Tak, Ditte mor. Du er da en farlig dygtig pige, hva'? Du skal have et kys. Har jeg gjort dig fortræd? Nej, barnet har bare gået og glædet sig så urimeligt til at få en far. Og nu er det jo gået i opfyldelse, så lidt der. Vi skal nok blive gode venner, vi to. Til pinse kommer jeg og henter dig og bedste til bryllup. Når pinseklokkerne ringer, så kommer jeg. Sikkert fin du er, Ditte. Ja, for jeg skal også i kirke i dag. Nå, skal du det? Ja, for min far og mor skal giftes. Nå. Det er da pinse i dag. Tror du så ikke, far kommer og henter os til bryllup? Far kommer, det ved jeg. Vil du så ikke gøre os færdige til at køre med? Jeg når nok derhen, jeg skal. Det blev ikke til bryllup denne gang. Sørine vil spare præsten lidt endnu. En har længe vist besked med dit ærende. Du er ventet. Gå ind og samle dit tøj, Ditte. Det er nu ikke sådan efter mit hoved, men en mor har jo sådan set ret til sit barn, og Sørine synes nu, hun kommer til at længe en klat efter tøsen. Jeg ved godt, du har lagt dig imod det så meget, du kunne. Nå, det går alt sammen, som det skal. Kan du ikke få et af dine børn herned og hjælpe dig? En mor kan føde 8 unger. Men har du nogensinde hørt, at 8 unger kan føde en mor? Nå, Ditte. Har du husket det hele? Ja. Ja, det har jeg. Ja. Nå, men lad os se på køretøjet. Vi skal ikke glemme det, vi to. Du er ved den første ende af tingene, som Søren Vand sagde. Du har meget liggende foran dig, lille Ditte. Den må du få. Rødman. Farvel, bedste. Farvel, Ditte, mor.
sådan! Hoppala! Sådan! Ja, det er godt! Og så... Godmorgen. Jeg har en lille særlig hilsen til dig fra bedste. Hun takker dig for alt det kaffe og sukker, som vi... Ligger bedste stadig i sengen? Hun ligger altid nu, siger de. Klokken ringer 11. Kejseren står på dit høje lille som i krig, så sort som en kul. Far, krisen i døden skal du lide. Det er din egen skyld med den røvbød, jeg render slæve på den store unge. Jamen, bedste sagde altid. Du taler meget om den bedste, hva'? Havde far nyt fra den gamle? Hun kan vel ikke gøre det ret meget længere, hva'? Der er ved at skabe dig. Gamle folk kan jo ikke leve evigt. Og når mormor dør, så får vi nyt stuehus. Nej, for bedste siger, at de penge... Hvad for penge? Dumme tøs. Tror du ikke, jeg ved, du taler om de penge, der bliver betalt for dig? Hvad skal der gøres med dem der? Det var bedste gemt. Hvor har hun gemt dem? I dynen, naturligvis. Nej. Hold op, der gør der kaffe. Ja, jeg har noget til dig. Ja, jeg har noget til dig. Og til ungerne. Ham, far. Og lad os se, hvad du har. Røden, Ditte. Ja, det er et godt lille nipstjert. Kan Poul ikke sidde på sin plads og spise? Skal vi ikke snart se, hvad det er, du har til os, far? Det havde jeg nær glemt. Det her er vist noget til at komme om halsen. Skulle vi ikke ellers spare, i stedet for at købe så meget unødig stand? Se nu rigtigt på det. Og har vist lidt til fugleungerne. Ikke før de har spist, vel? Hørte du ikke, Christian? Jeg kiggede bare på det. Må jeg løbe nu? Har du givet hønsene? Ja. Men koen. Jeg skal nok. Jeg tøsen må hellere regne, ellers kommer hun bare for sent i skole igen. Husk sækken, så du kunne plukke netop ved grillen. Ja, det skal jeg nok. Hun kunne vel rapper på fingrene. Ja, hun drysser tiden væk og fortæller ungerne eventyr om sin bedste. Hun længes efter den gamle. Jeg forstår heller ikke, du ikke vil have din mor hår op. Så skulle vi måske sove i stallen. Ja, moren klarer sig nok. Hun har altid været flink nok til at sørge for sig selv. Må jeg godt give Poul en? Kom så med næbet, fugleunger. Elsker, elsker ikke. Elsker, elsker ikke. Elsker. Du kommer nok for sent igen. Gør jeg? Jamen, det gør I jo også. Skal I ikke i skole? I er syge i dag. Nå, men jeg må skynde mig. Hvorfor kører din far i dag? Vi har jo sådan en fin vogn. Far har så travlt. Vil I have et bolsje? Ja. Høj, de smager af sild. Elsker, elsker ikke. Elsker, elsker ikke. Elsker, elsker ikke. Elsker, ikke. Didi, jeg kan fløjte. Kan du? Vil du høre? Ja. Det var fint. Kan du så lægge dig ned og sove? Ja. Nu ved jeg godt, hvad du skal gøre, for ikke at komme for sent i skole. Hvad skal jeg da gøre, Christian? Du skal bare stille uret frem.
narre din mor. Gå væk, Christian. Så du skulle narre din mor, din frække tøs. Du kan tro, jeg skal lære at tage noget andet. Sæt den over. Du kan tro, jeg skal lære at tage noget andet. Så slip da. Kom her, tøs. Kom her, tøs. Dumme tøs. Fræk ud. Du kan ikke hænge ud af brødet færdigt. Måske du lærer at lade være med den slags hundekunster en anden gang. Bedste. Bedste. Det var sent, Lars Peter. Ja, du ser på os. Men det er også et barn, der anklager dig. Hvad gør vi ved det her? Ja, du er flink til at lægge i. Lad os nu se, om du er lige så flink til at læge igen. Kom her. Kys Ditte, hvor du har slået hende. Et kys på hvert slag. Nå. Så du holder din mund for god til at kysse, hvor din hånd har slået? Nej! Nå! Mor. Min slægt er ikke meget regnet, og måske heller ikke værd. Men aldrig bliver der lagt hånd på os børn. De her, de har måttet tage meget. Men de har aldrig været vendt mod de værgeløse. Og det vil jeg råde dig til at tænke lidt på. Du, Lars Peter. Ved du, hvad jeg tror?
Jeg tror, den gamle har syet pengene ind i dynen. Hvad for penge? Dem far fik af Sandgårdsbonden. De angår ikke os. De blev da givet til tøsen, som ligger os til byrde. Vi kunne bygge for dem et nyt stuehus. Sover du, Ditte? Du, Lars Peter, jeg har på fornemmelsen, at den gamle snart dør. Tror du ikke, det var bedre, om du tog over og talte med hende? De penge, vi skal bruge, må vi nok tjene selv. Hvad kan vi tjene? Du slider og slider. Ingen vegne når vi. Mener du det? Ved du, hvorfor folk kalder huset her for skadereden? Fordi ingenting trives for os. Folk regner os ikke for noget. Men jeg skal vise dem. Og vil du ikke tale med den gamle, så tager jeg derover. Og jeg kommer ikke tilbage uden dynen. Det kan Ditte måske fortælle os lidt om. Du må følge bedre med i timen, Ditte. Så må Hans fortælle os det. Hvor er du, Ditte? Ditte? Ditte Godpige. Er det måske ikke der, du gemmer pengene? Hvilke penge? Tror du ikke, jeg ved det? Det er mine penge. Det er mine penge! Og jeg vil have dem! Jeg kalder på folk. Ja, kald du kun. Der er ingen, der hører dig. Du har den vel i dynen, siden du holder så fast på den. Holmholm, en tyve kvinde. Ja! Hvad siger du? Bedste! God aften, Sørine. God aften. Bedste, hører du ikke? Bedste, det er jo mig. Ditte. Hvad er der sket? Jeg hørte Maren banke, men jeg ligger jo syg. Sikke en rettighed. Kom, Ditte. Hvem har været her? Hvad er der sket? Stakkels Ditte. Lars Peter!
Sikken relighed. Jeg er nu et gammel mand død. Men det er ligesom om det ikke er gået helt naturligt til. Og stakkels Ditte. Ja, hun var jo. Ja. Og Sørine. Tag lygten her. Ja. Det er Else-pige. Er du også her, Poul? Ja, en stor. Hvad? Sukkermad? I holder nok søndag midt i julen. Nå, hvad? De har været så søde, mens mor har været væk. Godnat, far. Godnat, unge. Jeg vidste, du tøsen bliver her. Der har der ikke været noget imellem jer. Ingenting, Lars Per. Ingenting. Det går så godt nu. Ja, det gør det der, Sørine. Og det er jeg glad for. Det bliver nok helt godt, hvis bedste kommer herop på bordet. Det skulle simpelthen ikke undre mig, at det var der, hun løb ned. Det klæder dig sådan at smile, Sørine. Og den gamle havde det altså bedre. Ja. Meget bedre. Ja, fik du givet hende noget mad, før du gik? Ja, hun sov helt godt inde. Ja, du Per. Vi har savnet dig sådan. Kom, Ditte. Jo, lille tøs, mor vil jo bare... Ja, bare. Du ryster jo af kulde. Kom, jeg har mad til dig. Du skulle hellere give hende en rigtig kop kaffe. Det plejede de der altid at give bedste, når hun frøs. Jeg har sådan en kvalme. Ditte! Hvad går der af tøs? Hun har vel spist det der andet. Bare jeg vidste. Bare jeg vidste. Hvad for noget? Ingenting. Ingenting. Du er træt efter turen, Sørine. Ja. Det er jeg vidst. Jeg tror, jeg vil tage bordet. Ida-pige! Ditte? Hvor er du? Ditte? Søsken, vi skal ikke være bange. Så, skal vi så komme afsted? Ditte! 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 Lars Per. Vi har nok haft fremmede. Hvad er der i vejen, børn? De har hentet Sørine, far. Politiet. Hentet Sørine? Hentet?
Det er en misforståelse. Det kan da ikke være rigtigt. Jamen, du var der jo, da det skete. Du må da vide. Du må da kunne sige god for din mor. Skal vi køre? Er der noget, man skal slive, der er klinket noget eller på anden måde sammenbrændt? Jeg sliver kniver, sakser og barbermaskiner, faren og hans pumpestok. Jeg opererer lige tårnen, skærer grisefætter fra madammen og kysser pigen. Her skærer slipperen. Hvor er din husmor? Hjemme af. Hvad? Nå, hvad kan jeg så tjene husmor med? Jeg har en saks, der ikke kan klippe. Hvor kommer du fra? Fra Spanierland. Fra Spanierland? Ja. Den svarede far altid, når nogen spurgte ham. Er du fra Odsherred med for lov? Så kunne du måske give mig oplysning om en Ernst Hansen, rakkeren kaldte han. Ja, det var nok muligt. Og det er min far. Er det det? Ja, så må jeg jo hellere byde dig velkommen til. For så er du Johannes, min bror. Ja, jeg er Lars Peter. Og sådan ser du ud nu. Jeg har jo ikke set dig, siden du løb hjemmefra som dreng. Du ligner mor. Din, kan du løbe ind og lave det godt til os? Kom indenfor. Nej, hvor du dog ligner mor. Du er den første gæst i Skadereden siden, og jeg siden meget længe, så... Her, fugleunger. Tag nu selv, far. Vi andre går bagefter. Ditte, kom lige. Er der noget udbytte af din tørmos? Der er ikke mere, end vi selv kan bruge. Vi to kunne tage mange tør. Og bare man har noget at sælge. Nu har jeg fundet ud af, hvordan han gør. Du skal bare sætte foden der, og så trækker jeg her. Prøv nu. Her møder hun en liden prins i skarlagen rød. Ballerine, ballerine, ballerine. Det er den, hva'? Ja, og en gang til. Nej, nu skal farbror have fred, og I skal sove. Det kunne blive en god lille ejendom, den her. Når vi to nu tager fat. Og en bedre madmor end det findes ikke. Skål, skøn jomfru. Skål. Nå. Så var det den ældre herre. Værsgo, farbror. Skål, bror Johannes. Og tak, fordi du vil blive her og hjælpe os. Sørine bliver jo længe inde i fængslet. Jeg er så meget på landevejene. Handler med sild og klude. Her kan en anden handel.
Har du penge? Lidt lagt hen til renter. Giv mig den. Har man penge, så... Sæt mig i gang, så skal der se store ting. Kan du rense tarmen, Ditte? Vil farbror slagte? Ja, det kan du lige stole på. Det var jo jorden her, vi skulle se at få skik på. Har du glemt din håndtering, din gamle rakker? Håndtering? Ja, de tykhovede bønder, de bruger ikke deres selvdøde kreaturer. Jeg er ikke kadaverslager. Men det er jeg. Vent. Så skal der se krunker. Er det derfor? Du må lige se, hvor stor. Jeg skal nok se, hvor stor Claus. Jeg trænger til at blive set kærligt på. Du rører ikke store, Claus. Ja, du forstår jo nok, at du er færdig her nu. Mennesker, der slår på dyr, har vi ikke plads til. Vi her så er der noget godt i dig. Vi er ikke forventet med familie og venner her. Så du havde ikke haft svært ved at få fat med det gå. Og hvad har du så bragt os ud i? Ondskab og svineri. Hvor er mine penge, som du skulle købe tørveskær for?
død rotte. Hvad skal vi gøre ved den? Det er mig den. Christian, kom skal du få noget. Her har du noget dejligt frisk kød til jeres pølser. Er det måske ikke fint nok, hva'? Så jeg vil slås din møgeunge. I rører ham ikke. Pas på skadeungen, hun er farlig. Ja, hun har lært noget af sin mor. Du glemte dine træsko! Føje unger, hils i skaderen! Hov, jeg hører, det er der ikke noget bud at give på det pæne ur. Var det ikke noget at give til mutter, Jens Peter Jensen? Kom nu med et ordentligt bud. 3 kroner, 3 kroner, så går det for det fyrstlige bud. 3 kroner til Jens Peter Jensen. Og der har vi så en udmærket redekam. Hvad skal vi så have for den? 10 kroner? Nej, 4. Eller 4 og en kvart. Er der langt til Amerika, for så vil jeg ikke have flere her at bo. På det nye sted, der er der ikke nogen, der kender os. Eller det med mor. Så den er aldrig på, Flo. Nej, det er for tidligt. Er der da slet ingen, der vil byde på de her? En krone? Ja, de betaler vel kontant. Ja. Han kan få pengene hos mig. Nej, 4. Eller 4 og en kvart. Der er der det. Du rører slet ikke mere. Nå, I er vel ikke sultne endnu? Du tror ikke, den kan spises. Og det er noget af det, som farbror Johannes lavede. Og det er hundekød eller sådan noget. Åh, snak. Jeg glæder mig til at komme hen et sted, hvor der bor mennesker. Mennesker? Ja, rigtige mennesker. Sådan som Christian og Else. mig. Hvad skal vi så have for den? 10 kroner? Nej. Så, folkens, nu holder vi et lille hvil og får lidt puttet i ansigtet. Nu skal jeg nok. Så er vi hurtigt færdige, hva'? Jeg vil have 5 Nå, ja, det var bare det, jeg ville sige, at hvis fuldmægtigen og assistenten vil tage til takke, så er der mad og øl inde i stuen. En snaps skal vi også stille an med. Det har Ditte mor sørget for. Han er vel nok fræk i dag. Tænk at byde en øvrighedsperson til bords. Ja, til med i morderskens hus. Ja, tak, men vi har jo selv mad med. Og de her deres lille pige har jo nok om ørerne i forvejen. Jo, mange tak. Fremmed mad smager jo altid bedst. Og en snaps til maden. Hvad siger de, Hansen? Tak.
Så fint smørbrød har jeg ikke fået på nogen auktion. Det er en dygtig datter, de har, Lars Peter Hansen. Vil du med den? Kan den lille ind til? Tak. Nu vil jeg gerne. Så tak. Og jeg skal... Nu har jeg prøvet en gang. Det er Christian, vil du tage på? Ja. Vi nær glemt. Kan du nappe omkring? Ja. Pas! Sidder du godt på? Ja, Ditte. Ja, man er jo begyndt forfra et par gange. Men denne gang... Blinkekrummen har jo lovet at hjælpe dig, både med hus og båd. Ja, hvor flink han er, det får en jo se. Nu har jeg hørt, far! Kom så, Stor Claus. Så flytter vi, Per. Synd og skam og laster, som mig i døden kaster. Og så har en fået part i en af kromandens både. Jamen, det kostede os også alt det, vi fik til restaurationen. Jeg kan ikke blive konfirmeret. Hvad skal det sige? Jeg kan ikke nå at lære alt det, så præsten siger, at han tør ikke påtage sig ansvaret for at fremstille mig for vor herre. Ikke fremstille. Du da kunne påtage dig husholdningen for vor herre, hvad det skulle være. Jeg vil ikke konfirmeres. Jeg vil ikke gå om igen og blive vrænget af hver eneste dag. Måske man kunne smøre præsten lidt. Ja, det vil sige, nu har jo kromanden alle vores penge. Jamen, så gå til kromanden da. Han kan ordne det. Ordne? Ja, der er vist ikke ret meget her, eller at han ikke kan ordne. Hvem siger, du ikke kan blive konfirmeret, Ditte? Præsten? Nå, ham. Ham skal jeg nok ordne. Og når du så er færdig, så har jeg en plads til dig på bakkegården. Hvis du da selv vil have den. Ja tak, hvis jeg må blive fremstillet, så. Vores lille husmor kan vi ikke undvære. I rutter med sukkeren. Det er for dyrt at have tøserne gående hjemme, når de kan være ude og tjene. De fattige folk skulle lære at spare. Vær glade ved det, I får. Det er lidt, vi har. Skylder vi i hvert fald ingen tak for. Og ungerne og jeg var vist lille faren uden Ditte. Du behøver jo ikke at undvære husmor. Jeg kunne tænke mig, at du giftede dig igen. Jeg er konen god nok til mig. Men hun sidder jo. Og en straffe behøver man ikke at flytte sammen med igen. Her hos os er der ingen, der laver skilsmisser. Ja, Lars Peter. Det afgør du med din samvittighed. Men Guds ord
Sig os intet sted, og man skal dele bord og seng med en morderske. En svigter aldrig, Sørine. Nu ved du det. Ja. Godt ord igen. Ja, så er det en aftale, at de, der tager pas på bakgården, når hun er konfirmeret. Øre, og jeg skulle have en lommekniv. Vil du også skrive i den? Ja, gerne. Det er jo et minde. Jeg har aldrig før blevet fotograferet. Er du? Ja, mange gange. Værsgo. Tak. Farvel. Farvel. Tillykke, Ditte. Tak. Husk nu, at hver ting har sin plads. Så er det meget nemmere for dig at klare det hele. Ja. Og den her må jeg lige ordne. Vi vil komme til at savne dig. Ja, det vil I. Og Christian, husk, at nu er du den ældste. Paul og Else har kun et eksempel at tage efter nu. Ja, dem skal jeg nok klare. Er det brevet fra Sørine? Ja, jeg kan ikke rigtig læse det sidste. Hvornår kommer hun ud? Så vidt jeg kan regne ud, at der er omtrent et år endnu. Længes du også efter hende? Læs nu, Christian. Tror du, hun har forandret sig? Tænker på de små. Ja, savnet er en god lærermester. Ditte, du ved jo, at du altid har hjemmet her ty til, om du skulle blive jaget af plads. Selv må du naturligvis ikke gå i utide, så heller døjelig uret. Jamen, skal man da ikke stå på sin ret? Jo, det skulle man jo nok. Men hvad er ret, du? Den, der har magten, får også retten. Ditte, det har jeg sagt. Skal jeg bare sige, at den nye lille pige, når jeg kommer til baggården? Først og fremmest skal du vel passe og sige goddag. Ellers får du bare over for at være uopdraget. Og hvad tror du så baggårdskonen siger? Ja, hun siger vel også goddag. Og velkommen, Ditte. Når du rakker den ældste, hva'? Nu ser der stumbrød ud. Fylder ikke stort bag et arbejde. Det er til rotterne. Rumæg blandet med gips. Du skal herover, og du kan så låne af dem med på bagen over i lågen. Er det meget giftigt? Giftigt? Nej. Men lige så snart rotterne har et skrutten fod af, så må de drikke. Og tørkost, det er jo. Når der kommer vand ned til gipsen, så bliver den stiv. Ligesom sten i maven bliver det på den. Så går det til. Nej, det må da være en forfærdelig død. Hvorfor det? Der er så mange slags dødsmåder til. De fører alle en vej. Og når er det forresten, I venter din mor ud? Det var vist noget endnu. Tror du, hun fik fat på pengene? Det ved jeg ikke. Skal jeg ikke gå med pakkerne? Nå. Hvor var du henne i aftes? Du er nok ordentligt kommet i løbetiden nu, hva'? Jeg var hos menighedsbrødrene. Det er min søn. Det er ham, der engang skal være mand her på gården. Hvordan han nu ellers vil bære sig ad med det.
Goddag. Det så med dig. Skal du samtidig kalde på kalden, og så tage med dig over i lågen? Ja, det skal jeg nok. Men du kan ikke råbe ved ham. Du bliver nødt til at kravle helt op i høet til ham. Og råske ham. Ja. Ja. Pas du på, at ikke river englevingerne af det. Tøser. Det skulle godt være at blive holdt til i tide. Den ene jomfru hjælper den anden. Nogle tøser. Et af kreaturerne var oppe i sæden. Det er jeg ked af. Jeg troede, jeg havde den alle. Nu skal jeg få fat i den. Jeg har ordnet. Tak. Det var godt, mor ikke så det. Du er bange for din mor, ikke? Kunne du godt lide din far? Ja. Det kunne jeg. Han lå altid i sengen. Han var brystsyg. Han spyttede blod. Men mor blev alligevel ved med at sidde på hans seng og ryge, så hosten og blodet var ved at kvæle ham. Jeg kan heller ikke lide min mor. Jamen, der står jo skrevet, at man skal elske sine forældre. Ikke hvis man ikke kan holde af den. Du kan selv se, at du ikke holder af din mor. Hvordan vil du så bære dig ad med det? Nå, det ved jeg ikke, men det står jo skrevet. Er din mor også ond ved din far? Du. Ingen kan gøre far fortræd. Han tager alting sådan, ligesom vor herre, du ved. Sådan en god mening. Du må ikke sammenligne et menneske med vor herre. Det gør jeg nu alligevel. Med far gør jeg det. Og med bedste. Du er da ikke nogen præst heller. Jeg kunne være glad for, at det ikke var mor, der kom og trak ferie i kornet. Siger du det ikke til din mor? Nej, hvorfor skulle jeg vel det? Nej, hvorfor? Du skal jo arve gården. Nå, ja. Vil du have de her? Ja. Det er duefjer. Tak. Christian, du må have løbet hele dagen. Har du skulket fra skole? Nej. Hvordan har de det derhjemme? Spørg lille Poul mad efter mig. Hvad er det her for noget? Det er min rede. Du skulle meget hellere lave indgangen skjult. Så kan du jo lege, du har gjort noget med at gemme dig. Hvordan klarer Else det derhjemme? Godt. Der er duefjer. Må jeg få det vildbæk? Ja, spiser Poul nu noget. Han er jo så slem til at smøle over maden. Ja, ja. Kom, lad os gå ned til søen. Der er meget mere spændende. Kom. Alle de her ture, de er øer. Hvis du nu havde nogle stænger, så kunne vi bygge broer mellem dem alle sammen og rejse hele verden rundt. I var her sjov. Jeg synes nu, der er sjovere hjemme. Jamen, det er fordi, du er et fjols.
får faktisk et varme øl, når han kommer hjem fra søen. Ja, ja. Er der nogen, der har fået små hjemme i lade? Ja, Martha. Det er jo ikke sandt. Nu lyver du. Nå, men så er det Marie. Ja, Marie er jo ikke gift. Og hun får nok en unge alligevel. Der er en skade. Jamen, er der da slet ikke sket noget hjemme i laden? Jo, vi har fået en ny slags søgående dæksbåd. Jamen, Christian, du er jo en dyb revne i hælen. Du må have en klud om. Puh, det var da ikke noget. Jeg går bare på tæerne. Au, det er middag. Hvor får du mad fra? Jeg vil jo hjem og spiser. Må jeg gå med? Nej, for så ser det bare ud, som om du er sulten og kun kommer med for at få noget at spise. Men det gør jeg jo også. Du bliver her, ikke? Jeg skal nok tage noget med ud. Jomfru. Ja. Så tak over dig, lille tøsen, det er i fred. Et halvgammelt mand for dig. Hun er ikke godt af at lægge sig inde hver nat. Hun kunne let forkøle sig. For du er vel stadigvæk kold som en fisk. Koldere. Ah. Nå, nu stikker tøsen min selv til havs igen. Så lad hende dog det. Det skader jo ingen. Hun længes vel hjem. Hvorfor står du og kigger her hver morgen? Det er fars båd derude. Så ser du bedre end de fleste. Ja, jeg vælger altså bare en, som skal være hans. Nå. Vi bor derovre bag næsen. Vil du med til møde i aften? Dine menighedsbrødre ser så fromme ud, som om de har slugt skærtorsdag og skal i gang med langfredag. De vil gerne hjælpe dig. På grund af det med mor. Ja. Hvad kan jeg for det? Forresten, så er slet ikke tid til at blive frelst i dag, for det er min fridag. Skal du så hjem til din far? Ja, og til mine søskende. Jeg tror nu alligevel, at det er fars båd derude. Så, nu kommer der fremmede. Tror du så ikke, vi får fri i dag? Vi skal have fri. Er der nogen, der har noget at sælge i dag? Fedekalde, stue, hest eller pattegrise? Nå, din hø. Vi kan ikke få fri før efter aften. Ja, den ser ellers rigtig nok ud bestanden her, hva'? Velnæret og velformet både forfærd. Som man må se. Nej, jeg er bare ikke så salt. Jeg plejer ikke at tage fra gården her, uden at have slået en handel af. Men i dag er jeg indstillet på en ekstra god handel. Vi kan godt at tage et slag korthamse og se, hvem der vinder. Hvad er der dog, barn? Jeg kender ham. Jo, tak. Det gør jeg også. Det er den værste af prangerne. Bare ulykke bringer de med sig. Madmor var så underlig, synes jeg. Hun er nok i den farlige overgang. Hvad er det, Signe? Hun længes efter ungt. Karen Bafgaard skal blive ligefrem svimmel, når hun får besøg.
bliver svimmel. At den her har den farlige overgang. Det er vokseværk. Det skal du ikke være ked af. Det betyder kun, at du er ved at blive voksen kvindfolk. Nej, den der. Skål. Skønt du lidt, Ditte. En madmor finder på mere, vi skal gøre. Jeg er vel nok rigtig. Det er de første penge, jeg har tjent. Nu kom afsted. Har jeg ikke rart at være i nat for os to? Det er første gang, jeg skal sove hjemme. Og jeg kan købe noget til far til mine søskende. Jeg skal købe en lommetid til Christian. Lad os nu komme afsted. Ja. Jeg skal lige hente mine ting. Hvis hun derinde finder på, at I ikke må gå, skal jeg nok hjælpe dig. Tak, Karl. Hurtigt, Ditte. Kom nu. I kan ikke tage afsted nu. Og skal I stå tørstige. Og det er mere mad. Det lyder da, som de har fået stemmerne godt nok smurt på aftensbordet. Vil du hellere komme op og få gæsterummet gjort i stedet? Skal han sove her i nat? Hvis stamherren ikke har noget imod det. Ja. Det var vores fridag i dag. Nu tager min strengede dyner, der ikke i gavlværelset. Nu er vi lige glæder sådan. En går og så bliver så nervøs. Sådan går det, når man ikke i tide får sig en mand. Her. Stik ud og knæk halsen på nogle af dine duer. Og Ditte, fyld dem med øl. Lad være med at spille. Må det ikke nok være høns? Jeg sagde duer. Og nu tager du noget med sup på kroppen. Må jeg ikke nok være fri for at slagte det? En færdig pjokjesøn, man det har fået. Kom her, lad mig. Kom så, kom her. Du uskyldsvide rene duer. Du er så varm og blød. Om en stund så er du død. Så rolig, stille. Så nu forgik vejret den. Uskyldsdragten kan du vel tage. Du bliver der aldrig noget rigtigt mandfolk. Kom her, lad mig. Du er fat. Ja, men jeg er så bange for mor. Jeg kunne komme til bal en gang. Rigtig fint bal. Det skulle du nødig ønske dig. Der drives bare synd sådan nogle steder. Du må dit synd. Du er et rigtig hængehoved. Det er vel også snart synd at spise. Hør dem. De sætter en ære i deres skændsel. Jamen, de rører slet ikke ved hinanden. De kysses ikke engang. Det forstår du da ikke på. Du er jo også kun et barn. Sådan siger jeg altid. Nå, der er så mange ting. Og lige ægelt er det alt sammen. Så, Ditte, kom nu med pladserne. Nej, så kan du på det, hva'? Drift. Stå på, tøs. Hvor nede du står? Undskyld, madmor. Jeg blev svimmel. Undskyld. Hun tålte vist ikke spritlugten. Eller måske var det din stærke cigar. Ja?
solskin. Og hvad er altså du? Jeg hedder Ditte Godpige, og Ditte Skarnsøs, og Ditte Menneskebarn. Jamen, hun er jo ikke køn. Eva, hun bliver det kønneste indvendigt i hjertet. Men det er ikke i kurs. Og derfor er det gemt så godt. Må jeg se det? Det gør vi nødigt, for det kan nemlig støttes. Men tager du hende kun? Er det dig, Karl? Nu er de kørt. Pragerne. Det er pak. Nu skal du ikke tænke på dem mere. Det bliver jo ikke bedre for det. Hun var ikke med ude ved vognen. Måske hun slet ikke kunne gå. Hvorfor det? Hun drikker jo om kap med den. Det kan være. Så. Jeg skal nok hjælpe dig det lidt, jeg kan. Karl, tror du gamle koner kommer i himlen? Det kommer vel an på, hvordan man har været. Det gør det bare slet ikke, for bedst det er i himlen. Så kan det jo godt være, at man er nødt til at gøre plads for vor herre også. Her på bedste skyld, altså. Bare jeg var som du, dit. Hvorfor visker vi? Nej, hvorfor? Bø. Bø. Hvad er det, du har der? Nå, det er bare mit skulderblad. Det er slæb så meget på de små. Er det synd at ønske sig pænt, Karl? Ja, jeg vil selvfølgelig først og fremmest være en god pige, men det kunne da aldrig gøre noget, at man var lidt pæn også, vel? Nej, du må ikke kilde mig. Det må du ikke, Karl. Så kommer jeg til at skrige. Nu gør du mig jo fortræd. Er du vred på mig? Du kunne jo ikke gøre for, at du var så ulykkelig. Hvorfor siger du ikke noget til mig? Der er bare en ting, jeg vil spørge dig om. Er det mig, der har drevet dig ud i synden? Jeg er ikke ude i synd, og nu skal du lade mig være i fred. Vil du ikke nok gå nu, Karl?
kromanden kunne ikke så godt nægte med ham til den rejse. Hvor skal du da hen? Nu skal vi så ind til byen. Hente mor. Kommer Sørine hjem nu? Ja, bare store Claus kan klare turen. Hvad er der med dig, din mor? Kan man se det på mig, far? Kan man? Du sover vel for lidt og arbejder for meget, som du plejer? Lita! Og det er malkning. Du kommer vel hjem og hilser på, når mor er kommet. Det vil glæde hende at se dig. Far, jeg... Lita! Jeg må løbe. Pak dig nu godt ind. Farvel. Jeg tror ikke, jeg kan klare det, Karl. Nå? Jeg må have en at betro mig til. En voksen. Ellers så... Har jeg ikke været ordentlig ved dig? Har jeg ikke, du? Nej. Nej. Jeg ved det godt. Du behøver da ikke være bange for din mor. Det var hendes skyld, at det skete. Fordi hun var så ond ved dig. Skal vi ikke gå ind og sige det hele til hende? Sige, at hun må hjælpe os. Ellers... Nej, så gør du ikke, Gitte. Og så går jeg ud på lån og hænger mig. Du gør det ikke. Karl, hvad må vi tale med dig? Ja! Jeg kommer. Og herregud, dit lille skænd, har du det nu igen? Du kunne jo også godt lade mig hjælpe i dag. Nej, nu er det over. Tak, Signe. Det var bare troet. Det var så tungt. Lad nu med. Vi må jo sørge for, at madmor ikke opdager noget. Ida! Ida! Tilstår du din søn? Du tilstår altså din søn. Ja. Det har en, fordi en har taget sig af dig og givet dig føde og arbejde. Gjorde jeg da din ret, som meldte jeg dig til øvrigheden, og nøjedes ikke med at vise dig bort. Du har forført et af husets børn. Du har gjort dig skyldig i utugtigt forhold med en til husstanden hørende person. Og skønt du er ugift tjenestepige, er du nu frugtsommelig. Du har forspildt din ret til at tjene hos ordentlige mennesker. Du kan gå. Den, der har magten, får også retten. Peter, kom afsted med dig. Lidt hurtigt. Tøs!
pokker er det dig? Det var svært pænt af dig at se hjem om. Tak skal du have. Jamen far, det var ikke... Jo, det var pænt af dig. Du havde jo ikke behøvet det. En kunne nok forstå, om du havde holdt dig bort. Har du talt med mor? Nej. Hun er jo lidt fremmed for det hele endnu. Men bare du vil være lidt venlig mod hende. Dit gode humør vil hjælpe mig. Ja, barn, er du syg? Er der gået der noget imod dit pige? Jeg skal have et barn. Ditte. Lille Ditte mor. Kom, lad os gå hjem. Lad os gå hjem til mor. Her har vi så Ditte hjemme igen. Goddag, mor. Kom herind og se, hvad jeg har lavet. Ditte, kan du hjælpe mig? Jo, jeg skal nok. Jamen, unger, nu skal Ditte have fred. Kom. Hvert sekund tændes der en stjerne. Hvert sekund fødes der et menneske. Uønsket kommer Dittes barn til verden. Uønsket kom Ditte selv til verden. Men hun tog sin gerning op, og jorden blev rigere ved hende. Hun var en af de navnløse mange. Menneskebarnet med det store hjerte. Ditte menneskebarn.